Hallo alle sammen, og velkommen til den video. I dag der sidder vi inde på Freewheel, og jeg mener nok det er episode 5 fra min side. Og er det episode 2 eller 3 ved dig, Hjalte? Det er vel en 4. Jeg har været lidt inaktiv, så ja, der er ikke kommet særlig mange op. Nej, og der er også nogle videoer, der lige er gået tabt desværre, hvilket er rigtig ærgerligt. Det er, ja. Men vi skal i hvert fald en hel del af. Så hvis vi kigger den her kiste, så var der... Nej, der er ikke noget prøvet, fordi der var ikke plads til alt prøvet der. Hvad vil det? Hvis jamen, man her, kigger den her kiste, så er der 9, 18, 27. Og så har det været 35, næsten 35 stacks, som vi skal nå sælge i dag. Og Ørn, han tager en række, fordi han har flest penge, og jeg har 40.000. Yes, og jeg har jo Dan Subscriber på min kanal, så Dan Subscriber står på skærmen lige nu. Tusind tak, hvis du subscriber, for det betyder rigtig meget for mig. Og hvis du vil have mulighed for at blive Dan Subscriber i næste video, så skal du bare gå ned og subscribe. Og så kan det være, at det dejligt bliver det i næste video. Men nu når du allerede er der noget, så kan man jo lige trykke på klokken. Tryk på, lige give et like. Og så kan man jo lige smide en sød kommentar, hvis man har noget på lige vil sige, eller noget af den stil. Men ja. Man kunne jo også subscribe, hvis ikke man gør det. Ja, præcis. Men Hjalte, skal vi tage afsted? Ja, lad os prøve. Og det skal siges, jeg streamede herinde for Freewheel, når jeg optagede den her video, var det i går. Hvor jeg simpelthen fik doneret et helt inventory på liter, hvilket var sindssygt. Så i hvert fald til dig, der donerede det, hvis du ser med. Tusind tak i hvert fald. Er det bag dig? Er det bag mig? Er det dernede? Shit, der er en anden guy. Ja, det er lidt der. Han er ikke, han vil ikke team. Ej, vent nu bare til, når står. Og som I kan se, så har jeg også fået en ny pack. Ny, ved jeg ikke, om man skal sige. Jeg bare nogle gange spiller med nogle andre packs, end jeg normalt spiller med. Jeg tror ikke, jeg linker packen i beskrivelsen, fordi jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Okay, der er PP, jeg skal ikke bare tage min gear på. Jeg tager mit egen gear på i hvert fald. Og så er det her. Okay. Sig, du kan huske vejen, Hjalte. Ja, kan jeg langs. Og der bliver lidt mørkt her, beklager. Min pack er der heldigvis et light mark på. Ja, jeg glemte også lidt på. Bare skynd os herhen, så er vi sikkert igen. Og jeg kommer altid til at trykke shift, fordi jeg begynder at spille det. Jeg begynder at spille et nyt spil, der hedder Fortnite. Hjalte, hvor er du henne? Det er nede vejen. Okay, Hvorfor? Jeg kan ikke lide, at jeg kan høre nogen, der pp'er. Nej, det kan jeg heller ikke lide. Nej, jeg har endnu. Du var det. Du var den der. Okay, super. Sidde. Prøv det er, og det skal sige, det er det gode BM, så... Der får vi lidt mere, ud af det. Skal lige se, første røg. Og jeg mangler 50.000. Kan jeg få halvanden stak, Hjalte? Halvanden stak? Ja, eller bare, nej, du sælger bare, du har mindst penge. Bare selv. Så tager jeg mit kit deroppe i spawn i hvert fald. Jeg kom op på... Jeg er 39 brød til over, så... men jeg kom op på 1 million, og... Ja. Yes, og... Hjalte, han har ikke hørt sig så meget igen, men... Det er fordi, der lige har været noget på Mario, han har skulle lave, ikke Hjalte? Jo. Og I må lige undskylde, at jeg ikke hører en, der sidder og spammer mig til os. Og jeg håber lige, det stopper, og hvis det bliver ved, så... Ja, så må jeg lige ud og få sendt en stop for det. Okay, sådan der. Jeg er i hvert fald ude her igen. Nej, der er to Iron Guys her. Gå, vi går for dem, Hjalte. Vi går for dem. Og fik dem begge to. De var AFK. De var AFK. That's how we do in Denmark. Okay, skal vi ikke bare skrive skrås spawn, Hjalte? Hvor mange penge kostede det? 5.000. Det kan vi godt lide. Okay. Det kan vi godt lide. De var simpelthen AFK, det der. Det var simpelthen super ærgerligt for dem i hvert fald, men mega nice for os i hvert fald. Så det kan man så sige, det må der i hvert fald godt ske med nogle flere gange i hvert fald. Og jeg kan lige se, kan jeg tage med, jeg kan ikke tage med kæmpe OBK, men jeg kan tage med kæmpe Chemist, hvor der lige er to billetter i. Så den regner jeg i hvert fald med lige, jeg skal ikke lige skiret, men jeg kan lige spille. Kan du også tage med kæmpe Chemist, Hjalte? Ja, det burde jeg meget gerne på. Ja, det kunne jeg. To billetter. Yes, og hvis I ser, det er simpelthen... Jeg kan ikke huske, hvor det er han. Det er... Det er der, det er han, sådan høj om. Eller venstre om, det er han. Skal vi tage ham herfor? Bare lige... Ja, der er en her med Irons far. Og jeg tror, jeg løber.
Ej, det er den forkerte vej. Det er den forkerte vej. Åh, Anne, pas på. Anne, siger bare. Ja, jeg kommer ind i safe zone. Åh, der er mange iron gifts lige nu. Jeg er nået i... Ja, Hvad er den? Ved du? Nej, det er... jeg kom ind i der, hvor man henter sin kris og sådan noget. Jeg ved ikke, om jeg skal tage chancen, fordi jeg har næsten 3 sæt af iron gear på mig. Okay, hvis jeg lige dropper lidt her, så kan det være, at de lige vil tage det. Tag det. Wait, yes, det virkede. Det virkede, Hjalte. Super. Jeg dropper nogle tools, så går det op. Og så er jeg i hvert fald lige mit gear her. Fordi ja, hvis der lige kommer en vagt, der siger drops, det vil være mega ærgerligt i hvert fald. Men lad os se, hvad vi kan få. Ja. Lad os holde på jackpotten i hvert fald. Ja, den fik jeg jo i min sidste frequel episode. Hvilket var super nice. Og jeg faktisk også... I går på streamen, der laggede den oven på jackpotten. Hvilket var... Jeg troede faktisk, jeg fik den, men det fik jeg så ikke. Men hvad hedder Hjalte? Ja. Skal vi ikke smule hen selv og lige få lagt ting ved på os, og så... Yeah. Jo, tænker jeg. Skal vi bare tage armgear på, tænker jeg. Yeah. Fordi vi skal løbe. Er du klar, Hjalte? Vi løber her. Ja. Super. Åh, det er den forkerte vej, vi løber. Åh, nej. Det ja, jeg var, det var din vej, der var, havde været den forkerte, hvis vi løb den. Ja. Okay. Yes, yes. Okay. Usårlig. Og vi har også fået skaffet faktisk en del diamanter, når man tænker over det. 11 diamanter har vi i hvert fald. Så det er jo det er meget godt. Og jeg tænker lige, at vi kan lægge alt det, vi lige vores egen lige her. Der er i hvert fald et par sets. Prøv at lægge dit egen gear sådan, så mange gange sorterer det i hvert fald. Hjalte, læg dit egen gear. Jeg skal lige nå at lægge mit lader i. Ej, nu lægger jeg et eller andet forkert, der noget eller andet. Sværende kan vi lægge hernede i hvert fald, og der. Så ja, vi har også skar. Jeg ved, det kunne være fedt, hvis man ikke kunne sælge sims, når man tænker over det, fordi vi har en del. Jeg tror, vi har omkring 4 sæt, så har vi også et jern. Jeg vil tage de der seeds og lægge dem hele her. Så ja. Og Hjalte har også et enkelt sæt på sig. Eller han står her et sæt på. Hjalte, du har sæt på. Kan du også lægge ind i hvert fald. Og ja. Hvis der er nogen, der har nogle idéer til, hvad for nogle serier jeg kan lave. Fordi nogen har lidt problemer med, hvad jeg lige vil optage. Og hvad jeg har, har lyst til at optage. Så I må meget gerne lige smide nogle idéer dernede. For det kunne være så mega fedt, fordi... Jeg kan altid bruge en eller anden serie. Måske kunne jeg lave en eller anden V1 mod fans. Skriv lige det, hvis I vil have det. Og Hjalte, skal vi ikke bare få sluttet videoen af her? Jeg tænker. Så jeg tænker, hvis du lige kommer herind. Så vil vi sige mange gange tak for at I så med den her video. Husk at smide like, så subscribe gerne til kanalen. Så lidt klokken til, smid en kommentar. Og så kan I jo også altså, slå klokken til, hvis I har lyst til det i hvert fald. Og så har Hjalte en YouTube-kanal, der vil være linket nede i beskrivelsen. Så hop ind og tjek ham ud, og så ses vi bare i næste video. Hej hej.